Goddag og velkommen til Fodbold Feber Reportage TV. Og i dag skal det handle om EM-kampen Danmark-Holland. Ja, og nu vil vi ud og se, hvad folk på Ryslinge Efterskole går og laver. Så lad os komme i gang. Vi må bare ind på A-gang for at se, hvad de laver. For vi tror ikke, de laver noget, men måske bare følg med. Det er ret ked af, Johan. Det er sjovt, du aldrig kan sætte dig på andre pladser. Der er ikke andre pladser. Så hvordan tror I, det kommer til at gå i dag med kampen? Altså, jeg har 2 uger, så det håber jeg, at Danmark kommer til at spille. Okay, han er også på uafgjort. Hvorfor håber du ikke på, at Danmark vinder? Håber du ikke? Jeg synes, der er ikke nogen penge. Nå, så jeg tror bare, at Danmark er dårlige. Nej, jeg har altid på uafgjort, så jeg håber, det bliver uafgjort. Hvad med dig, Gustav? Hvordan tror du, kampen bliver i dag? Ved du dig? Han ved ikke. Skal du ikke lave noget forberedelser? Ja, har du også tid? Nej. Han har heller ikke også tid. Jeg fik 2 stykker. Hvad laver du? Lige noget, der spiller WoW. Nej. Han sidder og spiller WoW. Nå, har du også tid i dag? Nej, jeg har ikke godt tid. Vækst. Hvordan tror du, kampen bliver i dag? Men det er Danmark vinder jo. Danmark vinder. Ja, der er en rigtig dansker her. En, der tror på fædrelandet. I Danmark er jeg født. Ja. Det er lækkert. Det er lækkert. Det er godt. Hvorfor har du det der tøj? Det er tøj, fordi jeg står i Danmark. Ja. Og jeg skal til at lave film. Ja. Reklame, så at sige. Fedt. Nå, men glæder du dig til kampen, Mads? Jeg glæder mig pisse meget, det bliver pisse godt. Håber du, Danmark vinder? Jeg håber, Danmark vinder. Ja. Du tror simpelthen på dem? Ja. Har du tænkt dig at oddse i dag? ja, det kunne da godt være, at jeg lige hurtigt skulle spille noget. Altså. Skal du også selv spille lidt for Danmark? Det er tydeligt. Ja, jeg håber da, at jeg bliver valgt af Danmark, men jeg kunne jo også være uheldig, at Jeppe Sand tager mig. Det håber jeg godt nok ikke. Det er fandme være ærgerligt. Hvad Michaela, hvad er det, du har tænkt dig? Hvad er det, I holder hemmeligt for os andre? Det vil vi da ikke sige. Er det noget Det er spændende? en surprise. Kan du give os et lille hint? Niks. Kan du give os et hint? Nej. Der er overhovedet Det ikke noget. bliver fodboldrelateret. Det er tydeligt, at det er jo noget meget, meget hemmeligt. Aske, hvad er det, du laver i dag? Jeg skal ned og lave film. Med hvem? Det var med... det var... Det er tydeligt, at han ikke ved, hvad han laver. Og nu er vi på vej ind i køkkenet for at se, hvad de har gang i. Nye offer. Katarina, er du i gang med at lave kage? Ja, det er jeg. Hvad er det for en kage? Det er en overraskelse. Fodboldkage. Kan du give os et hint? Det er en fodboldkage. Der var ikke meget hint derhenne. Måske. Vi har hørt noget om grønt person, Og kokos. og kokos. Noget faktisk. Det kan godt være. Det finder jeg ud af. Du har fanget en tusse. Er det sådan en ottende-tusse? Det vil han. Er det en ottende-tusse? Har I fanget en tusse? Du tror ikke, det er en ottende-tusse? Nej. Hvem tror I, der vinder i dag? Danmark eller Eller Holland? Holland? Danmark. Hvad tror du? Det håber jeg i hvert fald. Ja. Du har ikke også tid i dag? Du Nej. er måske heller ikke for gammel nok. Hvad er I ved at lave? Pynt. Er I i gang med at lave flag. pynt? Er I i gang med at lave pynt? Ja. Danmarks pynt. Jeg synes, at folk de er ikke meget for at snakke. Der er mange hemmeligheder i dag. Hvad er det? Der er rigtig mange hemmeligheder. Om hvem tror I vinder i aften? Hvem tror I, der Håndbold? vinder? Danmark? Holland. Er det Danmark med i finalen? Nej, det er Det er den første kamp i dag. Deres første kamp. Ja, Danmark. Jeg forstår ikke, er det VM? Eller Nej, det er EM. EM. Og det starter i dag, så det starter med... Altså, det er første kamp i Danmark i dag.
Okay, så det er ikke sådan en finale, nej. Nej, det er Danmarks første kamp i dag. Fejrer vi det? Jeg tror, det var finalen. Jeg tror, det var verdensmesterskabet i fodbold. Så skal vi bare lave pynt. Der er en, der tydeligvis ikke er glad for at lave pynt. Vi har et spørgsmål. Gør Grækenland med til Europa? Ja, det gør Grækenland. Nice. Nå. Du er Hollands fører i dag. Det er det, der Jeg er så ked af det. repræsenterer Det er noget, Torben har sagt. Holland. Hvorfor har du valgt Holland og ikke Danmark? Er det fordi, du er viceforstander? Nej. Er det fordi, du skulle vælge anden? Eller hvorfor er det, du vælger Holland? Jamen det er sådan noget, der blev presset over. Presset. Han er simpelthen, det er lønforhøjelse, at han tager Holland. Presset. Det er jeg. Hvorfor du? Hvad er presset? Er der... Det er simpelthen blevet sagt fra højre sted, at jeg skal være Holland. Ja. Men jeg har ikke lyst. Men du gør det. Ja, derfor er jeg over at hente de her strips. Hvad skal de strips bruges til? Ja. Det skal jeg lige finde ud af. Det bliver voldsomt. Det bliver afstraffelse. Ej. Højeste grad. Ej, det bliver i hvert fald farligt. Hvem tror du vinder i dag? Håndbold igen. Holland eller Danmark? Jeg skal Holland nok. Ikke for at være dum mod mit eget land, men det er bare ikke så god til fodbold. Der er ikke så mange, der kan lide Danmark. Magnus, kan du ikke lige overfalde hende igen? Nej. Vi skal bare lige have det på film. Det er vores fotograf, der bliver overfaldet. Meget brutalt. Tak, Magnus. Hvordan har du det? Hvem tror du vinder i dag, Anna? Anna, hvem tror du vinder? Holland eller Danmark? Selvfølgelig er det Danmark. Vores kilder siger, at sangskriverne er herinde. Vi har planlagt det her i flere timer nu. Ja, og de er ved at skrive en top. Der står, vi synger klokken 06:30. Hvilket så betyder, at det faktisk er nu, fordi at man skal plus med noget, som de andre sagde tidligere. Det er militærtid. Ja, det er det. Så det er faktisk nu. det er en kode. Så nu prøver vi at gå derind. Se, hvad der sker. 2, 3. Jeg vil rejse verden rundt, spille genialt. For vi er et fodboldland, det er noget vi har valgt. I Amager, vi kan se det. Tak for i dag, og tak fordi I gad at se med. Tak for i dag. Jeg håber også, I nyder kampen, ligesom vi nyder de her popcorn. Ja, må vi dog. Hvis kampen bliver lige så god som popcornene, så kan I se, så har I lidt på den her. Så har I virkelig noget at glæde jer til. Det er Holland. Det er Holland. Og det her er Danmark. Det er Danmark. Helt hvide, rene